Hej, jeg hedder Asa Seluane Sagamane, og jeg kommer fra Angel Arts TV. Vi står her ved Underground Music Awards 2009 i Pumpehuset og skal til at overvære awardshowet. Jeg står her uden for Underground Music Awards 2009 sammen med nogle af de bands, der skal ind og, der faktisk måske skal ind og optræde. De er nomineret i hvert fald, og jeg vil lige høre, hvem vi står med. Fiji hedder vi. Ja, og I er et andet band, som der hedder... Trusted Few. Glæder I jer til at komme ind? Det gør vi i hvert fald. Jeg glæder os rigtig meget til. Hvad tror sådan, hvad er jeres chance for at vinde? Det er ikke 20%, siger jeg. 1-5. Nej, vi kører også den sikre. Vi spiller den sikre 20% chance kortet, og vi føler nok ikke, at chancen er så stor for at vinde, men chancen er større måske for at møde en masse nye bands. Okay, er I i den samme kategori? Ja. Som der er... Metal. Okay, fint nok. Hvad synes du om din competition herovre? Jeg synes, min competition den er selvfølgelig lidt ældre end os, kan man sige. Det er nummer et. Sviner. Man kan være mere at sige, de kan nok tylle flere bajere end os. All in all, så er de en god, værdig modstander. Det er det, vi tænker på. Rigere på erfaring, og så er vi også kommet i puberteten før dem. Det er også en hel del, og sådan er det jo. Hvad siger I så til jeres konkurrenter derovre? Jeg tror, det er nogle søde knægte. Jeg tror, at de tæsker er nu her. Yes, jeg tror det. Du er rigtig optimistisk. Ja. Men i hvert fald held og lykke til jer begge to. Ja, tak for det. Jeg har hørt, at I er en af de nominerede. Det er vi, og vi er glade for det. I er i hiphop-kategorien. Det er vi, og vi vinder. Ah, okay, nu må jeg ikke sige, men vi håber, vi vinder. Vi må ikke jinx os selv. Hvad med jeres konkurrenter? Kender I dem? Ja, vi kender ham den lange og Milo. Den ved vi, hvem er. Odense Assos. Ja, Odense Assos. Kommer derovre fra lang siden der. Det. Men altså, jeg tror også, at ham den lange løber med den, fordi han er lidt mere kendt end os. Men altså, vi håber lidt på, at det er en fair konkurrence, fordi så er der sikker på, at vi vinder. Så I føler, at I har mere talent end de andre? Nej, det vil jeg ikke sige, men jeg vil da sige, at vi er talentfulde. Måske absolut. Nogle af de bedste. Absolut. Nej, okay. Men ja, vi er ikke for arrogante, men vi synes godt om vores egen musik, vil jeg sige. Det er okay. Godt for det. Held og lykke i hvert fald. Tak skal du have. Yeah.
Iron Music Awards 2009, og I har lige været inde og været med til det hele. Hvordan var det? Jamen, der var rigtig fed stemning, men det var nogle fede. Jo, det var rigtig god stemning, det synes jeg bestemt, det var. Hvad synes I var det fedeste? Det ved jeg sgu ikke. Det må man ikke sige. Det må I godt. Jeg kan fortælle, hvad jeg synes, der var det fedeste. Hvad synes du, der var det fedeste? Jeg synes, at Alternativet var det fedeste. Kommer jeg synes, at hende der bine sang jo helt sindssygt. Det tror jeg var mere på elektro. Jeg var også mere på elektro-viljen lige der med Linda Vand. Men det stemte jo, hun er dygtig. Ja, elektro, de var faktisk også ret gode. Jeg kan stadig ikke udtale deres navn. Men de var rigtig fede. Ja, de er også helt nye, ved jeg. Men det var fedt. Det var peaked af aften, synes jeg. Det var det, der peaked. Det er okay. Mange tak for det i hvert fald. Han går aften. Hvordan synes du, showet gik? Jeg synes, det var en rigtig flot show. Også selvom du tabte? Ja, det gjorde vi jo. Men tillykke til Highway Child. Det var et flot show, de gav. Ja, så du er lidt bitter, kan jeg muligvis godt se. Lidt. Men vi stiller op igen til næste år. Men du kan også sige, det er jo flot at blive nomineret, og det gør jeg jo allerede. Det var vi rigtig glade for. Vi var glade for at blive nomineret. Jeg synes egentlig, det er flot af os at nå så kort på så lang tid. Ja, okay. Men tak for det i hvert fald, og jeg håber, I er til næste år igen. Jamen, selv tak. Ja. Hvordan synes I, showet gik? Jeg synes, at det gik da ret godt. Det var da meget fedt. Var I med i noget som helst, eller var I bare derinde som tilskuer? Vi var der bare som tilskuer. Hvad synes du var det bedste ved hele aftenen? Jeg synes faktisk, at Harry Child gjorde det rigtig, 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 rigtig godt. De sluttede festen rigtig bra. Det var rigtig godt. Ja, og så kan vi så se, at festen fortsætter tydeligvis. Hvad med afterparty Stengade? Er I der? Vi overvejer det i hvert fald. Vi er ikke helt sikre på, hvad vi skal. Okay, vi prøver igen. Afterparty Stengade, er I der? Hej, Moses. Hej. Du er jo en af dem, der står bag ved det her arrangement. Ja. Hvordan er I kommet på den idé? Jamen, det startede faktisk som en eller anden form for bachelorprojekt, og så vi læste alle sammen performance design på RUG. Og så derfra, jamen, så videreudviklede idéen, og vi oprettede en forening, og tænkte, okay, nu går vi hele vejen og laver det her awardshow, og eller fondstøtte og alt det her. Så det har været en proces, der har været undervejs i lang tid. Men det er alle sammen noget med, at vi der er nogle enkelte af os, der laver musik. Samtidig så synes vi, der er rigtig meget potentiale i undergrunden, som vi gerne vil være med til at styrke den på en eller anden måde. Men jeg synes, det er en rigtig god idé, og i år, det er jo det første år, I gør det. Ja, det er rigtigt. Så det er noget, I ender med at gøre igen, eller hvad? Yes, it's only the beginning. Vi håber, altså, vi kører det videre næste år. Samtidig så har vi meget længere tid til at få eventuelle samarbejdspartnere på plads og fundraising. Så næste år bliver det endnu større. Hvor lang tid har I egentlig brugt på at arrangere hele natten? Altså, projektet har været som siger, halvår undervejs. Men der har også været rigtig lang proces, hvor vi har skulle indsamle altså de nominerede. Man har selv skulle indstille sig, og der har været rigtig lang proces der. Der har været ekstremt mange tilmeldinger, så vi har haft en forsorteringsproces og alt det her markedsført der, sådan, men halvt år cirka. Hvordan synes du så aften, den er jeg synes, det har været succesfuldt. Altså, folk er glade og hygger sig, og vi har fået rigtig meget skulderklap, og folk synes, det er fedt arrangement. Nogle af dem, som ikke har vundet, har også været hen og sagt, at det er fedt arrangement, selvom vi ikke har vundet. Og folk er glade og bliver eksponeret for noget anderledes musik. Altså, man kan se, mange mennesker måske ikke vant til at høre metal og sådan nogle genre. Det kan også ske, at de bliver chokeret, men det er fedt, at vi ligesom får eksponeret nogle forskellige genrer for mennesker, der ikke er vant til at høre sådan nogle ting. Okay, tak for det. Og det var en rigtig fed aften. Tak fordi vi var her. Det var så lidt. Selvfølgelig er I også næste år, altså. Det er kort.